Kære kong Frederik, Frede, Pingo, KF, Filsprinsen, mange gange tillykke med at blive kong jeg ved ikke helt, om man siger tillykke med sådan noget, efter, som de jo bare har arvet deres position. det kommer jo ikke som en helt stor overraskelse, at de en dag skulle blive konge. Selvom der lige var et par måneder det hvor de virkede som om, at Joachim var så mopset, at der godt kunne gå red wedding i den. Jeg tror, jeg taler på en del danskers vegne. Øh, I hvert fald 5-7 stykker, jeg har snakket med, når jeg siger, vil de ikke godt være en rigtig konge? Altså sådan konge, -konge. Altså ikke det der polerede politikerfis der, hvor I opfører sådan helt, åh, helt fejlfri, og vi gør aldrig noget forkert, og uh, vi går på æggeskaller, og vi må ikke gøre noget vildt. Det er jo sådan politikere i dag. De vil jo gerne omfavne så mange mennesker som muligt, så de øh, bliver fuldstændig øh, skrabet for alle former for kanter, har ingen personlighed længere, bader bare i makralmad og håndbold, og vi får aldrig lov til at se dem være et rigtigt menneske. Men de har en særlig position, kong Frederik. De skal ikke vælges. De har arvet deres stilling, og det har så alle mulige andre problemer med, det kan vi tage en anden gang. Men det gør jo også, at de privilegier, de har, det de, de er jo næsten at pisse på dem ikke at udnytte dem på en eller anden måde. Altså, fyr den af, en rigtig konge. Vi vil have en konge, der er spritstiv på Skanderborg-festivalen, og som har et sidepiece i Spanien. Ligesom en konger i gamle dage. Hvornår besluttede vi for eksempel, at konger ikke skulle bygge ting længere? Altså, mange af vores mest ikoniske bygningsværker i det her land er jo lavet af konger. Det ser jeg ikke nogen grund til, at de ikke også kan tage op igen. Byg noget, mand. Byg, altså, byg noget fedt. Byg en fucking storcenter eller et badeland. Kong Frederik den X's badeland. Det, det, der kan der et eller andet. Eller, eller, eller den der dumme bro hen over Samsø, så vi alle sammen kan slippe for at køre over Fyn. Det kan politikerne overhovedet ikke blive enige om. Bum, kongen siger det. Så får vi en ny bro. Sådan som byggestyringen sejler på alle offentlige byggeprojekter, der tror jeg faktisk, det kunne gavne en del, at der lige kom sådan en enevældig monark og satte sig for enden og lige fik tingene lavet. Altså byg noget åndssvagt. Fucking bygge en ny metroring, der kører en dum sted hen. Eller bygge en letbane i Aarhus, der kører ved siden af den anden letbane, men bare virker. Jeg tror bare, vi i Danmark vil have godt af noget stort og noget spraglet. Ja, de har alle mulige privilegier, men så udnyt dem altså. Det virker bare så latterligt, når man ser kongefamilien på en ladecykel nede i Bredegade, som om vi er pædagoger eller sådan noget. Den der danske underspillethed, den er jo fin nok, men vi har bare også brug for at se, at vi også kan noget mere og noget større. Altså i, i udlandet, der har man jo gigantiske store kroningsceremonier, hver gang der træder en ny majestæt til. I Danmark, der blev dronning Margrethe dronning Vi at stå ude på en altan i tre minutter sammen med en fordrukken politik, og det er simpelthen så ynkeligt, altså. Hvor vi, vi kan kræfte med at spære hele København af for maraton og rulleskøjtefester, og så kan vi da også gøre det, når vi får en ny konge. Kom igen nu. Lav en kæmpe kroningsceremoni, der koster milliarder af kroner. Og så når frihedsbredet kommer med hele sin små yngling. nej, hvorfor har I brugt så mange penge på den kæmpe store penisformede luftskib? Så siger du bare, fordi jeg er kongen, og det er mig, der siger det. Det er sådan, det er. Jeg tror bare, det er svært for os som nation at have selvtillid, hvis ikke engang vores kongehus udviser en lille smule selvtillid. Der kunne vi altså lære noget af de der kongehus fra Mellemøsten. Der er jo fandme meget snimør og journalister til højre og venstre køber fodboldklubber og alt muligt. Og det, altså, og jeg mener bare, du har bare, bare, bare snigemørt, han har ikke fortro, mand. Det tror da ikke nogen, der bliver ked af. Og så er jeg ikke med så ikke mere bare, det. Så bare lige for at markere, altså lige... Altså, det må da det, det det også, også være akavet for dem, når de er mødes med de andre kongehus. Og de er sådan lidt, når vi har købt Chelsea. Når nå, nå. nå, vi er bedste venner med Jeff Epstein. Og de er sådan lidt, nå, min mor har hæklet et nyt vægtip. Vi elsker alle sammen historierne om vores gamle, uregerlige konger. Som Christian den 4., der elskede at gå i byen og drikke sig fuld. Og en aften på vej hjem til slottet, fuld falder ned i en kælderskagt og slår sig af helvede til. Og dagen efter på statsrådet laver et dekret om, at hey, alle kældernedgange i København, de er altså nødt til at have sådan en lille dub gelænder, for ellers så falder man jo ned i dem, når man er fuld jo. Dem har vi overalt i København i dag, det er jo fuldstændig en vidunderlig historie. Jeg elsker det. Og jeg ønsker mig mere end alt en konge, der ikke er bange for at lave den samme slags legender. Prøv alle andre opfører sig perfekt altid, hele tiden. Det behøver de ikke. De er kongen. Lav nogle historier, mand. Byg noget. Køb et cykelhold. Bliv et i i voldbeet. Jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad det er. Bare det er noget, der forarver i nutiden, men som vi snakker om i århundreder og fremover. Det er jo altså... Få en piercing! Få en piercing, mand. Hold kæft, det vil man snakke meget om. Få sådan en tyrring. Få sådan en lille tyrring. Ja, det kunne man også lige hænge medalje i ved en festlig lejlighed. Det er altså et kongeportræt, man vil snakke om i århundreder fremover. Kong Frederik den 10. Let's get rowdy! Og k*** bevare min bare